Shrugs er en fremragende øvelse til at fokusere på din trapezius, musklen der ligger her, går op til nakken. Fremragende til at opbygge muskelmasse, og hvis du har spændinger eller skader omkring nakken, kan det også være en rigtig god øvelse til at træne området op generelt. Derudover så kan shrugs være en hjælp til dine lateral raises og alle dine andre skulderøvelser, hvis du oplever, at du har nået et plateau. Hvis det er din trapezius, som er det svage punkt, jamen, så vil træning af den gøre, at du vil fortsætte med at øge på dine andre skulderøvelser. Øvelsen udføres ved, at du står rank, gerne med hagen en lille smule ind, let bøjet knæ, og simpelthen løfter skuldrene op til ørerne og ned igen. Noget du skal undgå, det er at hovedet kommer frem, eller du bøjer ned, mens du laver øvelsen. Selvom det giver et bedre stræk i din trapezius, giver det også en markant større belastning på din nakke og dine nakkevirvler, så det kan ikke anbefales. Noget man også typisk ser ude i centrene, det er, at der bliver rullet med skuldrene. Der er ikke rigtig nogen fordel ved at gøre det på den måde, men til gengæld så belaster man og slider man på strukturer både i skulderen og i nakken. Så det bedste er at trække lige op og ned og være i en god, sund, stærk position med nakken. Shrugs kan også udføres med en stang. Det vil hæmme bevægelsen en lille bit smule, men fordelen er, at du kan komme mange flere kilo på, hvor håndvægtene typisk vil være en begrænsning, når du bliver lidt stærkere i øvelsen. Stangen kan holdes foran, som her. Du kan eventuelt læne dig en smule frem, når du laver øvelsen, så vil du ramme lidt mere den midterste og nedre del af din trapezius, eller det kan udføres bag nakken. Og det er den eneste af shrug-varianterne, hvor det er okay at bøje lidt i albuerne. Ellers vil du arbejde på at altid have albuerne strakt, så det kun er din trapezius, der arbejder. Bag nakken er det okay at lave det til lidt af en halv upright row bag nakken. Det vil stadigvæk give rigtig god træning af din trapezius. Shrugs er en øvelse, du meget hurtigt kan blive stærk i, og så vil dit greb være en begrænsende faktor. Du kan simpelthen ikke holde fast i alle de kilo, du kan løfte. Der kan straps være en rigtig, rigtig god løsning, fordi du fortsat kan holde dobbelt overhandsgreb og holde de tunge vægte. Krydsgreb er jeg ikke så vild med, fordi man får et skævt træk, og det vil vi helst ikke belaste nakken med, når vi arbejder aktivt op omkring nakken.